Fuck, det var lol. Det er da godt nok nederen det her. Fuck, jeg hader for punkteret dæk. Ej, er der flere baner? Satte du det kun til 2 rounds? Nej, jeg satte det til 3. Ej, Todd, prøv lige at stand. Du skal være glad for, at jeg ikke har sat det til 5. Så bare der vi finder ud af, ja. Og får du helt invisible. Fuck, jeg flækker dig lige nu. Lige nu! Bam! Kom her! Hvorfor drejer den meget mere lort, end den plejer? Jeg har det næsten. Nej, du har ikke. Fuck dig! Ej, ej! Så du det? Nej, jeg kunne bare høre alt det der, og så lige pludselig destroyed over their own vehicle. Det skulle jeg have filmet det der. Hvad skete der? Nej, hvad sker der for... Mine udstødninger, de bliver også. Jeg kørte så hurtigt, ikke også? Ja, og så crazy at jeg fløj ned ad bjerget, og så ramte jeg det, bjerget, så jeg fløj lige op i luften, og så slog jeg så 3 koldbøtter, og fløj ud over siden, og så... altså sådan lige ind i siden, og så fløj jeg så ud over, og så sagde det bare bang. Ja. Fuck, det var vildt. Spektatet du? Nej, det er helt glemt. Det skal du lige gøre. Spektater. Spektater. Fuck, what? Kører den lige ordentligt også. Hvad fuck er det, du kører? Hvorfor er dit dæk så skæve? Det ved jeg ikke. Ej, hvad fuck? Hvorfor er det, jeg bare skal køre lige så stille ind i en mur, og så bliver jeg diskvalificeret? Du skal kraftedeme flyve rundt i luften og slå 87 saltomortaler før. Ej, fuck, jeg blev hurtigt fucking smadret. 3927. 448. Ej, 4. Oh, God. 400 og 400. Nej, 4448. Ja. Jeg er forbi 7-tallet. Er du? Ja, det er jeg. Er du? Du har overhalet mig. Lol. Jeg er lige i starten af 7-tallet. Ingen gang imellem stregen og 7-tallet. Ej, du cheater. Damage, den er på full. Lad det er måske derfor. Lad det være med det. Visual only, sådan der. Lad det være med det. Der står stadig på full. Det gør, den står ikke stadig på full. Advanced. Det kan jeg sgu da se, den gør. Jeg er inde og view settings. Visual only står den på ved mig. Under damage. Ja, under damage. Der står full ved mig. Nå, fuck, det er så. Så prøver vi lige at tage en checkpoint. Benji. Jeg elsker den her checkpoint. Barcelona Memorial Run. Det er nummer 1. Er du klar? Hvor mange penge har du? 267.000. Fuck dig. Hvad har du? 231. Fuck, jeg har mange flere penge der, så. Fuck dig. Nå ja. Det skete bare ikke, det der. Ej, jeg glemte at lave min bil igen. Min læbpomade, den flækkede. What the
den flytter midt over. Bare sådan lidt. Det var så midt af det hele. Min lærer på mad, den pækkede. Fandme nederen. Nu flækker jeg totalt midt over. Nu kan jeg ikke bruge den mere. Det er fantastisk. Kolle Malle. Kost. Åbent. Hvorfor er min bil rød? Det var da utroligt. Er du inde allerede? Jeg skulle da. Hvad sker der for jeg har low FPS? Den er seriøst ikke allerede ved... Wow! Hvad? Kører du allerede? Ja. Hvor jeg kan ikke optage sådan her.